Hej, så blev klokken 13, og jeg vil gerne på vegne af H.C. Andersen Capital byde velkommen til den her gennemgang af regnskabet for tredje kvartal fra Scarco. Mit navn er Rasmus Køjborg, og med mig i dag der har jeg den store fornøjelse dels at byde velkommen til relativt nytiltrådte Group CFO, det er Ulrik Damgaard. Og så har vi også bestyrelsesformand Jens Vittrup Willumsen med, som vi har haft med ved de seneste event også. Så stor velkommen til jer to i første omgang. Tak for det. Tak for det. Og stort velkommen til jer også, der lytter os her med i dag, og flere af jer kender sikkert setupet eller konceptet. Der er mulighed for at stille nogle spørgsmål undervejs i præsentationen i chatrummet nede til højre, så det vil jeg selvfølgelig opfordre jer til. Og ellers optager vi også præsentationen her, så der er mulighed for at gense den efterfølgende. Men med det, så vil jeg egentlig overlade ordet til jer to, Jens og Ulrik. Værsgo. Tak skal du have. Jamen lad os kort løbe ned over agendaen her, med vi lige tager en opsummering på, hvor er, eller hvad er Scarco for en virksomhed, og så kigge på de samlede resultater for Scarco-koncernen. Derefter går vi ind i de to business units, Concrete and Vibration, og så har vi lige et par ord på vores guidance til sidst, og selvfølgelig plads til spørgsmål, og spørgsmål kan også komme undervejs, det er helt fint. Scarco består af to divisioner, en vibration og en concrete business line, og vi har lagt os på det her niveau i markedet med en høj grad af viden, og selvfølgelig synes vi selv de bedste produkter, som overhovedet tilbydes i markedet. På personalsiden er vi nogenlunde samme som sidst, 196 FT fordelt rundt om i verden. Vi er på vores bastion i Forborg her, men har også vores datterselskaber rundt om i Frankrig, Spanien, USA, Tyskland, England og Marokko. Omkring 1800 shareholders eller aktionærer, og langt størstedelen i Danmark. Det er således også, at vores styrelse er der 32% besiddelse. Hvis jeg går ind i Scarco AS' tal, så kommer vi ud af tredje kvartal rigtig, rigtig flot, specielt på en flot ordreindgang, hvor vi ligger betydeligt over tidligere år. Vi ser den her, hvad skal man sige, forbedring af markedspositionen generelt, eller markederne begynder at give mere energi til os og kommer med mange ordre. Om det er lidt post-covid eller hvad, det er i hvert fald det, vi har sagt tidligere, at det har været årsagen til, at de har holdt lidt igen. Nu ser vi, at der er en større investeringslyst og generelt rigtig meget aktivitet for begge business units. Så en fantastisk ordreindgang i tredje kvartal, og dermed også en god, stærk ordrebeholdning selvfølgelig. Vores aftersales business, som er ligesom, hvad skal man sige, fundamentet i forretningen, er vokset fint i forhold til, hvor vi var sidste år på samme tid. Vi ser vores nysalg være en lille smule, eller plant sales være en lille smule efter tilsvarende periode sidste år, men vi startede altså også dette forretningsår med en betydeligt lavere backlog, da vi åbnede året. Så derfor kommer vi også ud af tredje kvartal med en lidt lavere EBIT sammenlignet med sidste år. Vi er på 12 millioner mod 14 millioner sidste år. Sidste år havde vi forskellige ting, der gjorde, at vi lå højere op. Også covid betinget med hjælpepakker osv. Men når vi trækker det fra, så ser vi faktisk en rigtig fin udvikling. Også i vores evne til at gennemføre vores projekter til den aftalte bruttobalance. Så vi ser et samlet set også en revenue, der ligger lige en tik højere op, end vi så på samme periode sidste år. Så samlet set okay. Hvis jeg lige springer til næste, så nævnte jeg det her med backloggen, hvor jeg siger, at vi er faktisk på 105 millioner nu her, hvor vi forlader Q3. Og så sammenligner med Q3 20, så var vi på lige under 95 millioner. Så altså et rigtig solidt spring, som styrker selvfølgelig forudsætningerne for det her fjerde kvartal, vi er godt inde i allerede. Men formentlig også en god start på 22, så vi har noget på bogen, vi kan starte med i næste år. Så i det hele taget en sund udvikling på specielt ordreindgangsdelen.
Så med det, så valgte vi at indsnævre vores guidance fra tidligere 18 til 23 millioner tilbage til, eller hvis vi snæver det ind til 19 til 22 millioner, fordi vi har god visibilitet, vi kan se, hvad er det for ordre, vi skal omsætte nu. På plandelen har vi faktisk de ordre i hus, vi skal omsætte. På aftersales-forretningen, der er det lidt mere almindeligt, at ordrene kommer løbende ind og kortere eksekveringstid. Så der kan vi sagtens nå at få ordre ind, vi også når at eksekvere i år. Så det har vi en god visibilitet af, at vi kan se, hvad er det for ting, der skal på plads nu her i fjerde kvartal. Så og som man kan se på kurven hernede, specielt hvis vi kigger på vores EBIT-marken-kurve, så ser vi en rigtig sund udvikling hen over kvartalerne i det her forretningsår. Og med det forecast, vi nu har for Q4, jamen så ser det i den grad ud til at fortsætte. Så vil jeg drage ordet over til Jens til at sige lidt omkring de enkelte business units. Jo, tak Ulrik. Vores to forretningsområder udvikler sig jo som altid lidt forskelligt. Og det vi oplever på Concrete, som jo er en virksomhed, hvor vi jo har haft rigtig meget fokus på resultatforbedring, og knap så meget volumensyge og fokus på bare at fylde pipeline op, men være sikker på, at de tager ind de ting, vi tager ind, dem kan vi tjene fornuftige penge på. Der ser vi en udvikling, som flugter vores forventninger. Vi har mærket en væsentlig forbedring i aktiviteterne i Norden, i Tyskland og UK. UK gør det rigtig godt for os, inklusive det irske marked. Frankrig og USA er lidt sværere og kommer lidt langsommere tilbage. Vi havde kanonår sidste år i USA, men de blev ramt lidt senere, og det har været lidt sløvere. Og den optimisme, man skulle forvente i USA på baggrund af de her udmeldinger omkring infrastrukturpakker, de er ikke slået igennem endnu. Det satser vi selvfølgelig på, at de gør, og vi kan se os selv i en hel del af de initiativer, der bliver taget i USA, men vi kan ikke se dem endnu. Men det er også fint for os, det vi får ind i øjeblikket for de andre markeder. Så vi har en solid pipeline og backlog, både på den korte bane, altså når vi snakker Q4, og også starten på næste år. Altså vores order intake har været i Q3, har jo været altså dobbelt op i forhold til Q3 sidste år. Over til dato er vi 16% oppe. Så det vidner jo om, at der sker noget. Så det er sådan set meget positivt. Hvis man kigger på, hvad vi skal lave resten af året, vi forventer, at Concrete også laver et bedre EBIT i år, end de gjorde sidste år. Og for jer, der kan tallene, så vil I vide, at det betyder også, at vi får travlt i fjerde kvartal. Nu er vi jo allerede en måned igennem fjerde kvartal, og så det er sådan med en rimelig rank ryg, kan vi sige, at det kommer vi til at nå. Vi kan se projekterne, vi har en rimelig god fornemmelse af, hvad det er for, en lønsomhed, der ligger i de projekter, vi kører igennem. Så dem holder Steffen Krammer og hans folk jo fast i at køre igennem, samtidig med, at vi forsøger at tage projekter ind, så vi får et godt år næste år også. Vi kan se, allerede Q1 ser fornuftigt ud næste år, så vi føler os sådan rimelig komfortable. Så kan man selvfølgelig spørge lidt om den EBIT-margen, om den udvikler sig, som den skal. Og den er ikke helt deroppe endnu, hvor den skal være. Vi har sagt, at vi skal ligge på lidt længere 6, eller mellemlang 6, skal vi ligge mellem 6-8% i Concrete, og der er vi ikke helt oppe endnu. Men der vil altid være en lille smule forskydninger fra kvartal til kvartal. Vi har haft nogle enkelte projekter, vi ikke kunne køre igennem lige så lønsomt, som vi havde håbet på. Men det er ikke noget generelt billede, så vi er ret komfortable med de ting, vi gør i øjeblikket. Det bringer lønsomheden op. Der har været nogle isolerede projekter, som skulle have været styret måske en tand bedre igennem. Typisk på nogle markeder lidt længere væk. Men generelt er vi ret komfortable med det. Revenue, er, hvad hedder det, i Q3 er den en smule ned, men den er oppe. Den er lidt ned også på year to date. Og kommentaren til det er ja, men det får os ikke råd til at ryste så meget i hænderne, som jeg sagde. Vi fokuserer på vores kerneprodukter, som er de projekter, vi vælger at gå ind i. Det er ikke nødvendigvis de største, der er derude, men vi tager dem, hvor vi kan se, at man kan bruge vores mixere,
Man kan bruge vores skakomat og vores konfliktsystem, som er det system, vi bruger til at sende vogne rundt i de fabrikker, hvor betonen skal distribueres ud i støbeforme. Det er de tre hovedprodukter, som vi rigtig gerne vil have med. Så ser vi produkter, som er fyldt med masser af ting, som er uden for vores kerne, fyldt med masser af siloer og masser af udstyr, vi skal købe fra andre med lave dækningsgrader for os, så vælger vi typisk at stå over og sige, at vi vil hellere tage nogen, hvor vores kerneprodukter fylder en større andel. Og det er klart, det rammer vores volumen en smule på toppen, men det driver vores lønsomhed frem. Og det føler vi os ret komfortable med stadigvæk, at det virker. Så vi går ind i Q4 med en backlog på 36, sammenlignet med 43 Q4 sidste år. Men vi kan se på alle projekterne, og vi kan se, hvad det kommer til at give os. Der er også kommet en hel del ind her i oktober måned, som vi stadigvæk kan nå at tage hul på i fjerde kvartal. Så vi føler os ret komfortable med, at vi kommer til at nå det, vi skal nå på konkret og lave et resultat i den del af forretningen, der er bedre end sidste år på EBIT-niveau. Hvilket jo ikke er helt usædvanligt, eller helt uvæsentligt. En af de ting, vi har fokuseret på, har været gennemløbstid. Og med gennemløbstid mener vi, at vores produktion, den står således, at vi kan, når vi får en ordre i hus, og har fået den signeret, og de har lagt nogle penge op front, så kan vi relativt hurtigt gå i gang med produktionen. At der ikke går for lang tid med at få lavet tegningerne færdige, og få sat tingene i gang. Så vi har reorganiseret os en smule på det område, og lavet vores processer om, så vi relativt hurtigt kan køre tingene igennem. Og så kan man sige, jamen, gør det noget i sidste ende? Jamen, det er jo sådan typisk med ting, hvis man får dem hurtigere igennem, så er der færre hænder, der er ind over, og der flere gange. Altså man simpelthen bliver mere effektiv i at få tingene kørt igennem, i stedet for at det skal køre igennem i et år, så kan man så køre igennem på kortere tid. Her er et eksempel på en leverance til C-Max, som er en af vores gode kunder, som havde brug for en leverance, der kørte sådan relativt hurtigt. Og der kan man se i det her eksempel, vi signer en kontrakt i midten af marts måned 21, og den første beton, den kører så 17. november, som er lige om et øjeblik, og så overtager de så fabrikken den 19. november. Det er et pænt størrelse projekt, som indeholder både, I kan se en af vores konvejervogne på billedet der, der er også en blander, og der er også skakomat involveret. Så det er et projekt, som indeholder alle vores kerneprodukter, som vi virkelig gerne vil sælge i en samlet leverance. Og så er der ofte også lidt andet udstyr rundt om, som vi tager med ind for at kunne levere på hele kontrakten, men vores standard udgør hovedparten af det. Kigger vi så på den anden del af forretningen på vibration, så har den jo har vi været mere fokuseret på at holde volumen kørende. Vi har en forretning, som står rigtig og har været lønsom i mange år, men der var vi altså seriøst ramt sidste år. Vores omsætning faldt, og det gjorde vores bidrag til EBIT også. Der havde vi så heldigvis en concrete forretning, der kunne tage over. Og nu ser vi, at vibrationer er på vej tilbage til fordoms styrke, og vi ser aktiviteten i de fleste markeder på vej frem med ret stor hastighed. Vi ser, at vores virksomhed i Spanien, Skarco Dartek, er i gang med at levere et år, som er fuldstændig fantastisk. Hvor det sidste år var hårdt ramt, så er der altså fart på nu. Vi leverede nogenlunde sidste år, men det var ikke godt. Der var taget meget fart ud af det marked der. Nu går det hurtigt. Vi havde en fantastisk juli måned, hvor vi på en måned tog et halvt års omsætning ind. Vi ser igen her i oktober måned, vi har en vild måned. Vi har lige været på messe i Lyon med Dartek, Polutek, som udelukkende handler om udstyr i hele recycling-segmentet. Og hvis man skulle være i tvivl om, folk havde lyst til at tage tilbage på messer, så skal man bare stille op sådan nogle sammenhæng der, så finder man ud af, at der er fuld fart på ude i Europa igen. Der er masser af mennesker, og de vil gerne lave forretning. Og vi havde en kodyl interesse for de ting, vi gik og lavede, og har i sådan en sammenhæng jo mange møder, både med kunder, men også med de partner, for vi indgår jo typisk i en større leverance, hvor vores udstyr ikke er det eneste. Vi ser også, at Marokko åbnede op igen. Vi begynder at se omsætningen komme ind.
Og vi begynder også at se, at det er måske i virkeligheden næsten endnu mere interessant. Vi ser også nu, at nogle af de store projekter begynder at komme. Altså, man har jo en ambition om, at man vil skrue op for produktionen af fosfatudvinding i Marokko og produktion af gødning. Og vi har jo været en af mange leverandører på de her kodyl store anlæg historisk, og nu åbner man så også op for her i 2022, at der skal startes op på nogle nye, meget store projekter, og vi holder os selvfølgelig til og har jo også en forventning om, at vi kommer til at få kontrakter som en del af det. Den eneste bagside med de projekter historisk har været, at der har været en enormt lange betalingstider, som har udfordret, eller ikke udfordret, men i hvert fald gjort vores cashflow unødvendigt mere anstrengt. Og det er noget af det, vi har enormt meget fokus på i de forhandlinger, som vi er gået ind i nu, at vi simpelthen er nødt til at få nogle bedre betalingsbetingelser. Det bliver for langhåret, det vi har gang i lige nu. Kigger vi på EBIT, så kan vi også se, at det er på vej frem. Vi plejer jo at ligge på en EBIT-procent deroppe omkring tæt på 10%. Det kan I se, det er det, som vi nærmer os nu her i Q3. Vi har jo sagt, at på den lange bane skal vi levere 8-10% EBIT i vibration, og det har vi selvfølgelig også en forventning om. Vi laver så 8,8 millioner år til dato. Det er lidt mindre end sidste år, men til gengæld ramper det op. Sidste år lavede vi det der resultat år til dato, fordi vi havde et virkelig flot første kvartal i 2020. Men nu kan vi se, at vi er på vej tilbage, og vibration skal levere et stort resultat i fjerde kvartal, og det er vi i gang med. Tingene kører igennem som planlagt, og alle de projekter, vi skal levere, dem har vi i hus. Så det er aftersale, som altid er det, man ikke kan se, og det har også lidt nogenlunde stabilt niveau. Så det regner med, at det kommer til at køre igennem. Vores revenue ligger nu på 140 millioner. Det er op fra 128,6 sidste år. Det er 25% frem, og det er ikke noget, som vi falder på halen over. Det skal derop, og det skal også længere op. Vi har forventninger til den her forretning. Vi kommer så også ind i Q4 med en backlog på 70 millioner i modsætning til 53 sidste år, og det er selvfølgelig den, der gør, at vi også føler os komfortable med, at vi kan levere et godt Q4 i vibration. De segmenter, vi ser, der virkelig rykker, specielt på recyclingområdet i øjeblikket, det er ting inden for plastik, det er ting inden for metal og affaldssortering. Og på næste side her har vi lagt et eksempel ind på et projekt, som handler om metalsortering. Og det vi også forsøger at sige med det her eksempel, det er, at fordi det her det er en ung industri, og vi konstant løber ind i nye udfordringer med at skulle sortere affald, hvor man ikke har gjort det før, lige præcis den sammensætning af affald. Så det her med at gennemføre test, hvor kunden simpelthen bringer sit affald ind i vores testfacilitet, og vi så bruger et par dage sammen med kunden, hvor vi simpelthen viser, ved hjælp af forskellige justeringer på udstyret, at vi rent faktisk kan øge effektiviteten i affaldssorteringen. Det er helt afgørende for, at man kan få de her kontrakter. Her er et eksempel på metal, hvor vi bruger nogle dage på fra maj måned og frem til slutningen af november, og så afleverer en konkret sorteringslinje. Så summa cardamom er, at vi regner med, at vi har et kodylt Q4, og det kan næsten virke for ambitiøst at se, hvad vi har lavet til dato og det, vi har lovet, men det føler vi os ret komfortable med, at vi har brugt meget tid på at kigge på usikkerheden her. Kigger vi så på, hvordan det ser ud i forhold til næste år, så kigger vi også ind i en fornuftig orderbeholdning, når året slutter, der gør, at vi kan få en fornuftig start på næste år. Så nu har vi snævret vores guidance lidt ind, så nu hedder det så 19-22. Men det, som jeg også synes er vigtigt at understrege nu, er, at vi har jo været ude og melde ud en mellemlang guidance frem til 24. Og når vi kigger på den udvikling i år, og det vi kan se ind i næste år, så er der ikke noget, der får os til at tro, at vi ikke kan levere på den mellemlange guidance. Det var vel egentlig sådan i høj hastighed. Ja, det var.
Det er så meget fint med tiden. Tusind tak for det, Jens og Ulrik. Og det er tid til nogle spørgsmål. Jeg kan se, der er allerede en, der har stillet et par stykker hernede. Men jeg tænker, vi måske sådan lige kunne blive lidt på den her slide og lige tale omkring guidance, som du selv var inde på, Jens. Så kan man jo godt synes, det er godt ambitiøst, i hvert fald, at I skal nå sådan en 7-10 millioner på EBIT-niveau, ikke, i sidste kvartal. Og jeg kan se, at der kommer også et spørgsmål lidt til det her. Kan I nå guidance? Men min fornemmelse er også, som du siger, jamen altså, de ting, der skal leveres på i Q4, altså, de skal jo sådan set, der skal sådan set bare leveres på dem, hvis man kan udtrykke det sådan, ikke? De ligger på plads, og det er sådan med at sparke bolden i mål, hvis man kan sige det sådan. Ja, der er ikke så meget spekulation i det. Det er klart, at after sales vil altid være en usikkerhedsfaktor, men den har vi også prøvet at kigge på. Og det er jo også derfor, der er et spænd i guidance. Så bliver man ramt af et eller andet, så går den gale vej, så er der lidt plads nedad også. Så det er ikke, det gør os ikke, det gør os ikke så bekymret. Nej, det føler vi os meget godt komfortable med. Yes. Og er der nogle ting, sådan man kan sige, I skal levere på de interne faktorer, men er der nogle eksterne faktorer, der vil kunne gå ind og genere billedet, kan man sige? Altså, er der nogle ting, kan man sige, på jeres sourcing-side, eller nogle andre ting, hvor andre ligesom måske ikke kan levere det, de skal, og I dermed også selv får lidt sværere ved det? Altså, vi har på nuværende tidspunkt ikke nogen væsentlige udfordringer på det. Altså, den væsentligste udfordring, vi har haft i virkeligheden på det, der kan kaldes, når pludselig at det er svært at få varer, det er jo det her med, at priserne kan fluktuere meget. Der har vi jo forsøgt at være så kortsigtet som muligt, så de tilbud, vi giver, de gælder i relativt kort sigt, og forsøger at igennem prisfastsættelsen at hedge lidt eventuelle risici på nogle af komponentpriserne. Men generelt så har vi jo ikke, vi har ikke så mange komponenter, som vi ikke har fuld kontrol over. Man løber ind i nogle pushy små ting indimellem. Vi fandt pludselig ud af, at den franske forretning, der bygger de her meget store anlæg til miner, der har man brug for nogle bolde og nogle skruer, som har en relativt stor størrelse, og som er meget robuste og stærke. Og lige pludselig kunne det ikke lade sig gøre at få bolde, et relativt lavteknologisk produkt. Og så må man jo finde nye måder at gøre det på, og finde andre leverandører og gøre det anderledes. Men der er ikke noget, vi kigger ind i, som kan rykke den her guidance på selve råvaresiden. Det er der ikke. Og i forbindelse med, nu vi taler omkring det, hvad er sådan noget af det, I er ude at købe mest af, hvis man kan sige det sådan? Er det stål og andet til at bygge de forskellige faciliteter med, eller hvor er det sådan, det er, kan man sige, omkostningstungt, eller hvor ligger den største del af omkostningerne? Ja, det er stål. Altså, hvis det er, når vi snakker om, hvad der er, ja, det er stål. Og det får vi på forskellige måder, men vi sourcer fra et mindre antal leverandører i Østeuropa, og som vi har oparbejdet et stærkt forhold til. Så vi får varerne til Forborg. Det gælder både vibration, når vi snakker hardwareindustrien, og også, concrete. Så vi får stålet til Forborg, og så bliver det færdigsvejset og sat sammen, og bliver, altså bliver bygget ind i de fabriksanlæg eller enheder, vi nu laver, ikke? Meget fint. Og der var faktisk også et spørgsmål i forbindelse med det her, altså i hvilket omfang sådan COVID-19 stadigvæk har en effekt på jer. Vi ved jo altså, for sådan noget som Marokko var det svært at få adgang til, kan man sige, for måneder tilbage, ikke? Hvordan er situationen dernede i øjeblikket? Jamen situationen er sådan set meget positiv, altså de har været ret professionelle i deres måde at håndtere det dernede på. Så kan man blive irriteret over det lukket ned, men det har vi jo også gjort her. Det er jo også et udtryk for en form for ansvarlighed. Så det er vi egentlig ret fortrøstningsfulde, men nu er de åbnet op, vi har folk på plads, der er produktion i gang osv. Der er stadigvæk nogle restriktioner på pladsen og i samfundet, men det lever man med. Så det er ikke noget, der lige nu giver os nogle begrænsninger i forhold til at drive forretningen. Meget fint. Og jeg havde også lidt i forhold til det, der er også en, der spørger lidt omkring det her med den stærke ordrebog. Jeg tænker også lidt på i forhold til det, altså når vi ser, I har sådan et ret pænt hop i ordreindgangen og er med til at stå solidt så her med Q4 og ind i 2022. Hvor meget dækker det over sådan mindre ordre, hvor meget dækker det over større ordre, også bare sådan for overordnet at forstå hele jeres forretning der på ordresiden, hvad er vi sådan en, hvis man kan tale om en gennemsnitsordre hos jer, hvor vil de ligge henne? Jamen, altså jeg kan sige generelt, så er vores pipeline, eller vores ordrebeholdning på nuværende tidspunkt er
er gennemsnitlige og mindre ordre. I øjeblikket er vi ikke ved at levere på nogle meget store kontrakter. Vi har færdiggjort, Tabuyard ved det italienske projekt, som var et kæmpe recyclingprojekt, som var på over 60 millioner. Det er vi færdige med. Og det er også det, der gør, når man kigger på statistikken i vores kvartalsmeddelelse, at andelen af recycling er faktisk faldet en smule i Q3 i forhold til tidligere, fordi det, den kontrakt er blevet færdig. Men fordi vi har stor ordreindgang på anlæg hos hos Startech, det er typisk ordre på, altså hvis de laver en ordre på 500.000 euro, så er det en stor ordre. Det er et stort anlæg for dem. Så deres ligger typisk fra en 250.000 til 500.000 euro. Kigger man på anlæg i Forborg, i vores hardware-division, som typisk leverer ind til andre recycling-typer oppe i vores del af verden, eller som leverer ind til automobilindustrien, der kigger vi også på ordre, som er på alt lige fra en halv million danske kroner til 2 millioner danske kroner. Det vil typisk være ordrestørrelsen i den del, men med høje dækningsgrader. Og man skal huske, at der er altså en negativ korrelation mellem størrelsen af anlæggene og dækningsgrader. Sådan er det desværre. Så det er ikke, fordi vi er kede af at få mange af de her mindre. Og det er jo også noget af det, der driver den fremgang lige nu på EBIT, at det er sammensætningen af det, vi har inde, er mellemstørrelse anlæg. Meget fint, tak. Og nu nævnte du Skarco Data igen, eller hvad, vil ikke prøve at gå tilbage til den her. Nu er det så inden for metal, og du nævnte også et par andre områder med altså decideret affaldssortering, og jeg tror også, det var separation af plastik og sådan nogle ting, ikke? Ja. Du nævnte, at I opererer inden for der. Hvem er kunderne til sådan noget her? Er det selskaber, der har specialiseret sig inden for det, eller er det mere, kan man sige, statslige og kommunale kunder eller lignende? Hvem er det, der agerer inden for det her marked? Det kan være en statslig eller en kommunal kunde, men det kan også være en privat operatør, der har en kontrakt typisk med staten eller med en kommune. Og det er typisk en OEM-leverance, ikke? Hvor vi, hvis man forestiller sig, at man i den ene ende, hvis vi tager for eksempel plastik og måske metaldåser eller sådan noget, ikke? I den ene ende har du en helvedes bunke af det, og i den anden ende vil du gerne have det fuldt sorteret op efter nogle specifikationer på forskellige typer af plast og måske forskellige typer af metal. Så kommer al materiale kommer ind i den ene ende og begynder så på en feeder, som vi har lavet, rører den så ind i en proces, hvor vi ved hjælp af vibrationsteknologien sørger for at sortere det med en vis afstand, typisk på et bånd. Så ryger det ned på et transportbånd med en ret præcis afstand og spredning, og med en ret præcis hastighed. Og det tager lidt tid at få det til at blive præcist. Og det, der så typisk sker, det er, så ryger det her materiale ind i en proces, hvor det så bliver sorteret. Vi kan for eksempel sortere det på vægte eller på størrelser, men hvis der skal andre typer af sorteringsteknologi ind, for eksempel en robotarm, der kan se forskel på de forskellige typer, lad os sige glas, plastik og metal, så vil du typisk have, at så kommer materialet ud af vores anlæg, og så ryger det så ind, så bliver der koblet en robotarm på, en teknologi, der ved hjælp af kameraer kan identificere de forskellige enheder, og tager fat i dem, og ved hjælp af luft puster dem ud, og smider dem ned i en særlig beholder. Så al udstyret så bagefter bliver sorteret op, og så har du den perfekte fordeling til det, der kan genbruges, og det, der kan smeltes, og det, der kan, hvad ved jeg, ikke? Så vores udstyr vil ofte indgå i en større proces. Så vores kunder er typisk ikke slutkunden. Men det kan det være, men det er lidt afhængigt af, hvad det er for en løsning. Men meget ofte er der andre involveret i det. Og det er selvfølgelig noget af det, man kigger meget på. Giver det mening at prøve at tage større del af værdikæden her? Man kan sige, det gjorde vi allerede ved hjælp at købe Dartek. Der kom vi lidt længere i værdikæden. Men man skal også passe på, fordi det er mange af vores kunder, vi i givet fald kommer til at konkurrere med, hvis man vælger at bevæge sig for langt. Så man skal være sikker på, at der er mere at vinde, end der er at tabe ved det. Så det er noget, vi hele tiden følger efter, hvor det giver mening.
Meget fint. Tusind tak for det, Jens. Jeg kan se, at tiden så småt er ved at løbe fra os også, men jeg kan jo sige, at hvis man gerne vil blive lidt klogere på Scarco Vibration, som Data gjorde en del af, så lavede vi en optagelse i sommer med CEO derfra, og vi lavede også en optagelse med CEO fra Scarco Concrete, som fortalte mere om det forretningsområde, og de videoer ligger jo inde på vores hjemmeside eller på vores YouTube-kanal. Så der er mulighed for at gense noget af det, hvis man godt vil lidt dybere der. Men med det, så tror jeg egentlig, vi vil afslutte for i dag. Tusind tak til jer, Ulrik og Jens, for at stille op til en spændende gennemgang. Og mange tak for spørgsmålene her også. Og som sagt, så lægger vi optagelsen op her igen på hjemmesiden, hvis man ønsker at gense det. Så jeg tror, vi afslutter med det for i dag. Tak for det. Tak fordi I ville være med. Tak for det.